حس
Fuck's good, man. Grow up. Thank you.
Leute, die aus dem Quatsch, Leute, die nicht sagen, der soll ja mal. Thank you.
floating there. Thank you.
fiesta. Fue una fiesta. Fue una fiesta, sí. ¿Sí? Ahí lo digo, sí. Si el aprecio lo hacen, te dice. Y ve ya. Elsker, når du gør det. Det er 8 ud af 10 gange, du sagde på det, men det er sejt nok, du får. Ej, pæst. Jeg har sagt før i gang. Ja, helt sikkert. Vi falder ud. Thank you.
Og Billy. 4. Det er fristende. Men vi er det klogt. Thank you.
this. Thank you.
Jesus.
Den var ikke tynd, Sebastian. Nej, men det gør den næste. I skal man have. Fuld tid, tror jeg, selvom jeg. Nej. Ja, hallo. Nu snitter du i stedet for det der. Kom nu. Er du dumt på de vejen der? Ser alle færdigt med dig. Oops. Jeg har alt muligt andet i hovedet, end at lave 20 point, det kan jeg lidt godt sige. Skulle du så lave 16? Mm. Skulle
så laver 16. Purple Rain. Ja. Ah, den store kat, der skulle være tilbage i pindene. Rødt! Rødt! Ja! I saw it. Six. Jeg skal hjem. Det tror jeg, jeg skal.